Hej, mit navn er Ihan Heider, og på lørdag skal jeg sammen med mit band Liga spille til årets landsindsamling på DR. Det er på lørdag den 3. kl. 19, og jeg kommer også til at sidde i callcenteret. Så hvis du ringer ind med en donation, så er det måske mig, du får fat i. Til showet kommer jeg også til at donere et trommesæt. Det var faktisk mit allerførste trommesæt, som jeg fik. Allerførste professionelle trommesæt. Og det er et Mapex Saturn, som du kan se på billedet her. Vanvittigt fedt sæt, som jeg har spillet på over 200 gange med Liga. Så det har været med mig rundt på alle landets festivaler og spillesteder. Og til det hører der også nogle Zildjian-bækkener. Jeg ringede simpelthen ind til IM Nordic og spurgte, om de ikke ville donere et sæt og de helt nye sorte Mapex-stativer. Så se med på lørdag, hvor du kan byde på det her fantastiske sæt, og selvfølgelig se os spille live. Så det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til.